og velkommen til den her video. I dag spiller vi FIFA, og vi skal spille Danmark mod Katar. Ja, vi spiller hjemme ved mig. Og ja, hvis I ser en hund larme, eller et eller andet gå ind foran, så er det bare min hund. Den har jeg lige med heroppe. Derfor tog jeg den lige med op. Ja. Og jeg har gjort til det uden regler. Ligesom sidst. Ja. Lige at sætte kanten af. And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say. I'm Derek Ray, and my partner as always, Det er deres landsdommer. is getting ready to Hvorfor løber bring min no ikke? Lad os komme nu. action Den løber coming right ikke. up. Gør den ikke? Nej, den gør Den er ikke. slukket. Oh my god.
du brede baller, eller hvad? Nej. And the ball Så moving ikke hvem again. der scorede. What sort of response will we see from them now? Ved jeg så bare, der var et dobbelt i navnet. Nej, ikke i næsen. Kan du godt lide at stikke dig i næsen? Hvor mange bussemænd? Well, Ej, ham her igen! Ham her igen, Elias! Ham der, som du scorede opening på. now. Åh, sakse! Sygt nok, men jeg kan godt lige se det. Det er Højlund! Ja, der er skål, Heiland. Det er for mig. Okay. Walla, walla, walla. Walla, walla, wing. So back underway. You With said the lead you standing said at 2-0. I må undskylde, Kantar. Ja, Kantar. de er bare dårlige. It's looking promising. Nej, Danmark er bare bedre. He must finish. Nej! He has to score, and he does. Og en mål. So the ball is rolling again. 2-1 the scoreline. Nej, hun vil ikke. Skal du filmes? Nej, hun er for ung. Slæg mig, hvis du vil filmes. And that's an excellent piece of defending to Nej, hun thwart vil it. ikke. Nej, det vil du faktisk ikke. Hun vil ikke. Jeg vil ikke filmes. Akram Afif. Oh, managing to beat him. Det lyder lidt underligt at sige. Ja, slæg mig. Jeg jeg falder, hvis du hjælper mig. Jeg falder. Might be a chance to break. He's in behind. Jo. And a goal! That's his break. They just can't keep him quiet. Ja, man. Ja, man. Ja, Nok. skal du også stjæle vores slæg? So on with the action. Nej, jeg skal 1-1 ikke. the scoreline at the moment. Jeg var svag. The first half here comes to an end. Nu er det dig. Ja, ja. Jeg sagde lige til mig, hvordan er det, du ligger, Ebbe? Så har vi lagt det. Åh, man. Jeg var i gang med det her leg. Nu er det Elias, der spiller. Det er jo lige. Det er godt i nærmest. Det er hun nu sådan her. Hvor meget griner du lige i den her video? Det er hun nu sådan her. Og så rører den her. Okay. Hun skulle 3 mål. So back underway. Nu er jeg bedre. Into the second half. Måske. I kan skrive i kommentarer, om I gerne vil se min hund, så kan I se en short med hende. Ja, ja. Afif. Helt klart med sådan en hus. And he has options available. Hun er ikke det dugter, eller hvad sådan noget. Ej, Elias, du skulle da ikke med den inde fra Au. Nå. And he's through here. Yeah! Jo. Kusiner. Se, I hører det. Hun er sur på mig. Jeg ryster hende lidt. Well, here it is again, and the pace in which they break forward is delicate. Right. It's so and it's a good run, matched by a very Undskyld, jeg griner lidt What a meget. great goal that is. Og lige var det Højlund. Slik. Og lige var det Højlund, der har skruet 3 mål. Nu hopper hun væk. Very easy for the referee to stop that possession, so now a throw. Hun lå i midten af sengen, nu ligger hun bare inde i hjørnet. Vil du ned og sige hej til fansene? Til min fans, Ebba. Så bliver du kendt på YouTube. Du skal ikke blive sur på mig. Nej, du skal ikke blive sur. Du kan godt komme på YouTube. Det er ikke farligt. Det er ikke farligt, Ebba. Det synes vi. Opportunity. Kom nu, jeg lavede sidesaks ind i mål, dig. Jeg så det ikke. Eller jeg ved ikke, om jeg kalder det sidesaks. Men Nu jeg... er det 2 med Højlund. Lund. Er det ikke? Jo. Du skal lige se målet. Well, you won't see Jeg ligger ind over. Ellers er det 3 Ind over, og så der. It's a great goal. Ja! Yeah. Hallo, Ebba. Du bliver meget kendt, hvis du kommer på YouTube. I skal ikke tænke på den måde, jeg snakker til min hund. Det står, jeg altid snakker til hende. Come on, Ej, jo, min Undskyld, jeg griner ret meget. Ja, Elias han griner meget. And there's Han the har feeding fået into the grineflip. box. Nej, jeg har The ikke. header was respectable, but the Yeah. goalkeeper always seemed to have it Ja, covered. jeg er nødt til at fast derinde.
for a change then. Hey! Det bider i mit finger. Skal du gumle lidt på mine fingre? Christensen. Smadrer jeg egentlig dine tænder, eller hvad? Har du så smadret hendes tænder dig? Andersen. Det lidt. Det mærkes det som om. Hvad er det, du laver, mand? Det ved jeg ikke. Ødelægger folks tænder i? Ej, jeg tror ikke, jeg smadrer en sted. Plenty of support Ej, det here. håber vi det ikke. Ellers så var det bare en løs tand. Can he finish? Du er sindssyg. Jeg har scoret 3 mål. Ja, jeg har også fået Altså, du har ikke fodbold. Bare lige prøve at score et mål. Nej, for du har. Nej, nu skal jeg bare like dumbo med Ebba. Dumbo med Ebba. Dumbo. Og jeg får sige, at jeg har aldrig set Dumbo. Nej, Jeg heller ikke. men jeg har Det aldrig var kun nogle gange, hvor det kom ud i fjernsynet, da jeg var lidt mindre. Jeg har set Dumbo fisk. Yes. Ved du godt, der findes Dumbo fisk? Sådan en fisk med kæmpe ører. Han har aldrig set. Nej, det er heller ikke min Ej, han har helt sort hoved. Han har ingen hår. But here we can see it again. He's got so well to stick the other defender. He just buys him that bit of time to get it shot away. That's a really nice Du goal. bliver meget kendt, Slæk mig, Ebba. hvis du gerne vil det. Men vildt seriøst det. Slæk mig lige, hvis du gerne vil på YouTube. Du slækkede mig! Nu skal vi på YouTube. Okay, det vil du i hvert fald ikke. Det vil du ikke. Nu skal du være... Du lyder som en meget stor hund, men du er en rigtig lille hund. En lille Christensen in delfin, control of the ball. Nej, Will be a throw-in. hun er bare sådan en lille bomuldshund. Sådan en lille bitte dumbo. And maybe a move inside. Hvad laver du, mand? Football player is a Vi good kan lave flyvemaskine. Se her. Skal du bare gå sådan her, Ebba? Helikopter, helikopter. Quarter of an hour remaining here. Nej, jeg er meget vigtig. Now options are plenty. Gets it a go. Au, det gjorde faktisk ondt. Du. Se, Elias. Jeg tror, det er en af Rasmus Højlund. de mange videoer, eller ikke mange, men jeg tror, det er den video her, hvor vi snakker mest. Ja. So two substitutes to come on and one goal. Nej, for det er en hund. Well, that's how to Det, keep the det opposition er en going. hund, men det er også en hund. Fik I den? Ha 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 ha. Der var der ingen, der forstod det. Det var en joke. Det er en hund, og det er en hund. Ja. Wow. For det er en hund, og det er en hund. Er du dum? Ja, men der var der ingen, der forstod. Nej, det var derfor, det var sjovt. Lav lige et grinetegn i kommentaren, hvis I synes, det var sjovt. Ja, og skriv en kommentar. Og så skriv en sjov joke til os. Struggling Ja, to keep it. så skal jeg nok sige den til Hej, alle. hej. Hej, fans. Plenty of Hej, support. fans. Hej, fans. Jeg ved, jeg siger lige, hvorfor jeg grinte dumt, og det var en gjorde så Ebba, hun vinkede. Hej, fans. Hej, fans. Og så er hej fans. Nej, skal gøre det. Hun bed mig lige i munden af dig. Må jeg godt tage dig ned, og så kan du vise, at du kan sige, hej, fans. Hej, fans. Ej, det gør vi da lige. Du har bare bidt mit finger af. Ej, det gør vi da lige. Jeg smadrer dig, hvis du stikstopper. Hvor er der? Hvor er der? Det var, jeg lige kan se hende. Nej, så kan I ikke se fodboldkampen. Hej, fans. Hej, fans. Jeg er lige her. Hej, fans. Og lige hvor jeg vandt. Yay, Højlund. Han scorede flest mål. Må jeg godt sige noget nu? Vi går. Tak fordi jeg har set med. Vent, vi mangler noget. Ebba, hun mangler også at sige farvel. Nå ja, nej, hun sagde lige farvel der før. Hun sagde lige hej, fans. Du vil hende ikke. Hej, hej. Vi ses i næste video. Adios. Husk at like og subscribe. Adios, adios. Husk at like og subscribe.